Hej alle sammen og velkommen til Verbos podcast afsnit nummer 62. I dag har vi en gæst med i studiet, vi har, som jeg kommer til at præsentere lige om lidt, og som kommer til at præsentere sig selv lige om lidt. I dag skal vi snakke om et par lytterspørgsmål, som vi faktisk har fået ind fra Mikkel Velgaard, som er underviser på KEA og har haft nogle altså ligesom skulle undervise i de her large language models og ligesom, har nogle spørgsmål i forhold til, hvordan man kan få afdækket nogle af de her spørgsmål, der kan være omkring teknologien for at give en bedre teknologiforståelse. Og der tænkte han, at det kunne måske være brugbart, hvis vi tog nogle af de spørgsmål op. Så det er det, vi skal gøre i dag, og det kommer til at dreje sig sådan lidt om, eller det kommer til at dreje sig om large language models, og det kommer til at dreje sig også om bias. Så det glæder vi os rigtig meget til. Og i dag har vi fået en samtalemarker med, og det er Jonas er med selvfølgelig, som altid, og det er jeg selvfølgelig også. Og så har vi fået Signe Sambak med. Velkommen til, Signe. Tak skal du have. Jamen, jeg tænker egentlig bare, om vi ikke lige bare skulle, om du ikke vil prøve at præsentere dig selv og fortælle lidt om selv, inden her vi går i gang. Jo, jamen, jeg hedder Signe Sambak, og jeg er adjunkt på CBS, og jeg er særligt tilknyttet Data Science-uddannelsen, hvis I tænker, hvorfor har I en CBS'er med i dag. Jeg arbejder rigtig meget med Data Science. Jeg har også en skummel fortid som bioinformatiker, hvor man kan sige, der har jeg også arbejdet rigtig meget med data på mange forskellige måder, og så da jeg skulle lave min PhD, blev jeg lidt mere interesseret i det her kunstig intelligens. Det var en mega sær lille niche, kan jeg love for, det i 2007. Men jeg fandt faktisk et sted ude på RUC, hvor de arbejdede med det. Sådan. Jeg var stadig i den der lille niche, som de kaldte kunstig intelligens. Og det var så symbolsk kunstig intelligens, altså meget regelbaseret kunstig intelligens. Vi arbejdede med ontologier inden for biomedicin. Og da jeg så var færdig der gik jeg lidt tilbage i virkeligheden til noget bioinformatik og arbejdede med det igen. Har arbejdet lidt med at lave tekniske bøger, altså som forlægger eller som redaktør. Og så kom jeg tilbage igen og begyndte at arbejde med data. Og det var mega fedt. Altså egentlig som analytiker, hvor det var på sådan et forholdsvis simpelt niveau, men hvor det virkelig mere handlede om, og hvordan kan man informere ledelsen om, hvad der foregår i de her data, og nogle gange skulle man selvfølgelig lave nogle lidt mere avancerede teknikker, ikke? Så det var så en rimelig lang indsprøjning til det, men da der så kom de her sprogmodeller, der bare begyndte at virke ret godt her i 2023. Nej, 22 var det jo. Ja, lige slutningen af 22. Ja, slutningen af 22. Og så tænkte jeg, at det måske kunne jeg sådan udnytte noget af den viden, jeg havde fra mit arbejde med kunstig intelligens i gamle dage, og så lidt med machine learning i nyere tid også, og så bruge det til altså simpelthen at prøve at skrive en bog om, hvad handler det om. Og jeg synes, det er egentlig meget sjovt at prøve at formulere og formidle ting på et niveau, så ikke-teknikere kan forstå det. Jeg tænkte, der må være mange ikke-tekniske gymnasielærer derude, der har et problem lige nu. Ja. Det er der jo stadigvæk. Jeg er også på alle mulige andre steder. Så jeg tænkte, at der måske kunne bruge sådan en bog til gymnasielærer. Og så brugte jeg jo nogle af de kanaler, jeg havde ind til forlægsverdenen og spurgte, skulle jeg ikke lave en bog til jer om det her? Og i første omgang lavede jeg så en webbog, og det gav bedst mening, synes jeg, fordi det er jo også en bog, altså der sker jo noget hele tiden. Ja, det er det. Også, utaknemmelig tidspunkt at lave en AI-bog i. Ja, virkelig. Men gymnasielærerne ville bare virkelig gerne have en papirbog, og altså, man kunne sidde og læse i, eller en lydbog, så det kan være, det er det næste. Ja. Så jeg gik i gang med at skrive den, og har så også i den anledning været ude og interviewe rigtig mange praktikere. Ja, vi beklager meget. Vi har lige haft et lille teknisk problem, hvor vi røg ud af podcasten alle sammen, så vi spoler lidt tilbage, og jeg tror nogenlunde vi var nået dertil, hvor Signe, du skulle til at tale om den bog, som du lige har udgivet. Så vidt jeg kan forstå, så havde I release party nærmest i går, ikke? Jo, ja. Og det, yes. Det var sådan en helt lille fest. Ja. Jeg udgav denne her, eller forlaget
udgav den her bog, jeg har skrevet, om AI i gymnasiet, og det er jo en bog, som, hvor jeg både har fået lov til at få beskrevet lidt om både en kunstig intelligens historie, men også lidt om, hvad er det for noget overhovedet. Og så har jeg interviewet rigtig mange gymnasielærer om, hvordan har de egentlig opereret i det her, hvordan har de kunne opfinde nogle øvelser, hvor man rent faktisk kunne bruge kunstig intelligens til at lære med, fordi de kunne jo godt se allerede der, at der var rigtig mange elever, der brugte det. Altså jeg lavede nogle små surveys i sommeren 2023 der, og der var der måske 58% af eleverne, der indrømmede, at de brugte det, og det var altså rektor, der sendte ud. Indrømmede det, okay. 58, der indrømmede, at de havde prøvet at bruge det. Og nu her, når jeg laver survey, så er det op mod 80, der indrømmer det. Ikke? Ja, okay. Så det, og det tror jeg egentlig, det er jo meget, det er nogle lidt mere anonyme surveys, jeg måske laver nu, så jeg tror, det er måske lidt mere retvisende, fordi der er også en gruppe, som simpelthen slet ikke tør at gå i gang med det, og er bange for at komme til at snyde og sådan, ikke? Ja. Men kan du ikke lige, vi så før vi gik i gang, der holdt du den lige op foran kameraet, så kan du ikke lige gøre det igen, fordi vi fandt ud af, at det ikke var spejlvendt den der, så hvis man ser med på video, så kan man altså se nu her, at bogen hedder AI i gymnasiet, og er skrevet af dig, Signe Sambach. Så jeg tror nogle gange, at i hvert fald jeg personligt undervurderer lidt, hvor virkelig meget det har disrupted, altså sådan noget som gymnasiet, hele ChatGPT-bølgen der, ikke? Fordi wow, du kan jo bare generere og hele opgaver simpelthen med AI nu, ikke? Og så jeg ved ikke, altså hvad er status egentlig, bare sådan kort, altså eksaminerer man på en anden måde, eller det altså, jeg kan huske på mit tidligere arbejde, der byggede vi sådan en AI-detektor, som fik flere millioner requests, og når man kiggede dem igennem, så kunne man se, at det var dels studerende, der prøvede at se, om de forskellige detektorer ude på nettet kunne detektere, at deres opgaver var skrevet af AI, og så var der også lærere, som prøvede at detektere skoleopgaver for sig. Altså, så der var ligesom en kamp. Hvad skal man sige? Ja, men det minder jo lidt om den her krypteringskamp, der konstant er, ikke? Med kodebryderne mod kodeskaberne. Ja. Men der tror jeg også, at man skal se sig lidt for, og så tænke både selvfølgelig i eksamensformer, altså hvad er det for nogle eksamensformer, man så skal have, og derudover også, hvordan kan vi klæde eleverne på til det her. Jeg havde i forbindelse med lanceringen i går en elev med i panelet også, og dem glemmer man lidt nogle gange at snakke med. Og han sagde, at han oplevede specielt i starten, der brugte han det bare til at lave sin opgave, og synes, det var skide fedt. Så kom han til at lave en stil og sådan noget. Easy. Men rimelig hurtigt så indså han, at når jeg skal sidde til eksamen om 1,5 år, så har jeg den jo ikke med. Så måske skulle jeg prøve at finde ud af, hvordan den kunne understøtte min læring i stedet for. Han brugte ikke lige det ord, vel? Men altså, det var det, han mente. Så han gik i gang med at undersøge, hvordan kan det her være med til at understøtte ens læring, hvordan kan det hjælpe mig på vej til at skrive stile og opgaver, og kunne ligesom hjælpe ham med at give feedback på det, han havde skrevet, stille ham spørgsmål, og sådan. Så han fik ligesom vendt en ret konstruktiv bro, hvor man jo ikke lærer noget, til noget, hvor han faktisk lærte rigtig meget. Hans underviser var rimelig meget uden for hele, altså hele det her, ikke? Det var noget, han selv måtte finde frem til, ikke? Og han har så, altså han mente så ikke, han var en specielt stærk elev i starten, at han lå sådan nede ved 4-7 stykker, og fik brugt ligesom det her til, som en krog til at komme op af, ikke? Og der ved vi jo ikke, om han ville have gjort det alligevel. Nej. Men fordi han var jo ret reflekterende, og det her med, at han gik i gang med at undersøge, hvordan han kunne bruge det, og sådan, det er jo ret modent. Men det er jo slet ikke sådan, alle elever går til det, og når det ligesom er sådan en elefant i rummet, så man ikke rigtig nærmest tør snakke om som lærer, ikke? Fordi man heller ikke måske ikke helt selv forstår det, jamen så skaber det en ret dårlig stemning, er der mange, der har sagt. Altså mellem lærerne, også mellem eleverne jo, ikke? Fordi så er der nogen, der snyder, og nogen, der ikke gør. Og, ja, helt klart. Nå, men super spændende, og jeg tænker, det
Det er en interessant bog, også fordi jeg tænker, der er nye købere. Der rykker lige en ny, det er sådan salgsmæssigt, er det rimelig godt også, sådan lige, at der kommer en ny årgang hvert år, ikke? Ja. Det er mega fedt, og tænker, at det igen, jeg har også været lidt med til at udvikle skole-GPT, ikke? Og det er jo bare undervisningssammenhæng der, det er jo bare en helt store diskussion med alt det her, så ja. Yes. Men jeg tænker på, om vi skal gå i gang med at prøve at snakke lidt om de her forskellige spørgsmål, som vi har fået. Der er 5 i alt, som egentlig er, man kunne forestille sig, at man kunne rabbit hole rimelig meget på. Ja, rabbit hole, jeg ved ikke, om det er et udtryk overhovedet. Deep dive. Ja, deep dive rimelig meget på. Så jeg tænker, vi skal have disciplin og prøve at være sådan ok, sådan kortfattet, men omkring de forskellige. Men det også, hedder verbos. Ja, det duer ikke. Men lad os bare starte her. Og man skal huske, det her det er skrevet af en ikke-teknisk person i os, som er underviser. Så det er ligesom hele, hvad skal man sige, det vinklen, der er fra. Ikke? Så ja. Det første spørgsmål er, hvilke metaforer for sprogmodeller, for eksempel The Stochastic Parrot, den universelle ekspert, spejlet, den kloge onkel, The Prediction Engine, synes I er misvisende, baseret på jeres tekniske viden? Jeg kendte godt The Stochastic Parrot. Jeg kendte ikke den universelle ekspert, spejlet, den kloge onkel. Jeg tror, jeg kendte den fulde onkel, hvis nok. men hvad er jeres tanker om det? Sådan, fordi det er jo man kan sige, det er jo en måde, de her, hvad skal man sige, metaforer for sprogmodeller er jo en måde, at det viser jo noget om, hvordan folk forstår det, og også hvordan man kan kommunikere det til folk, der ikke er nødvendigvis super tekniske. Hvad tænker I om det? Skal jeg starte, Jonas? Eller ja, du? Give it a go. Ja, altså nu har jeg jo også sådan en lidt matematisk baggrund, så jeg kan jo rigtig godt lide den der stokastiske papegøje. Jeg synes, det er en fin metafor, der er noget, altså det her med en papegøje gentager jo, men det gentager jo ikke bare det, man siger, den gentager jo baseret på sandsynligheder og lidt tilfældigheder. Man kan også sige probabilistisk papegøje, det er næsten det samme, men så er det sådan mere sandsynligheden, man fokuserer på. Ikke? Så den synes jeg er helt fin, men det kræver også måske nogle elever, der forstår, hvad stokastisk eller probabilistisk eller sandsynlighedsbaseret er. Ikke? Ja. Så er der, den kloge onkel. Jeg er sådan lidt, eller den kloge, eller den fulde onkel, eller den anden. Larmende onkel. Den postulerende onkel, kunne man også sige. Ikke? På en måde er den jo et ok billede, fordi den rører jo ved noget i os. Ikke? Men den er også, og det der med, at den nogle gange hallucinerer, ikke? Sådan en postulerende onkel, der mener, han har svaret. Det er jo rigtig nok, ikke? Men jeg synes så samtidig, at denne her fulde onkel, han har jo en intention, han har en social interaktion med rummet, han har en position der og så videre, som man måske ikke helt kan tillægge de her chatbots. Ja, så derfor så ved jeg faktisk ikke helt, om jeg synes, den er så god, bortset fra, at den er sjov, ikke? Så er der sådan noget som sproglig kaleidoskop, og tænkte jeg lidt... Ja, at det var noget, som altså ligesom man tager virkeligheden, og så ændrer man lidt på den. Altså man tager al den der tekst, som der ligger inde i sprogmodellerne, og så spytter man det ud sådan lige let forvrænget, eller lidt en lille smule anderledes. Fordi det er jo lidt det der med et spejl. Altså det lyder som om det nærmest er et spejlbillede, ikke? Så skal det være jo. Nu er det jo et stokastisk spejl. Så, jeg tror også, der står... Ja, og en sidste ting, den her Prediction Engine, den kan jeg faktisk ikke særlig godt lide, for jeg synes, den kommer til at blive blandet lidt sammen med de her sådan lidt mere klassiske klassifikationsalgoritmer og sådan noget frafaldsanalyse, prediction af, om man bliver langtidsledig eller ej, og sådan. Så det var bare, det var min holdning til de her. Jeg kom til at tænke på bare lige, hurtigt til at tænke på sådan jeg tror en af de bedste sådan, hvad skal man sige, metaforer, som jeg synes formidler godt, hvad det egentlig er teknisk, måske i virkeligheden, det er, jeg tænker, der er mange, der kender ordet autocomplete, ikke? Altså sådan autocomplete, altså sådan, okay, så foreslår den, hvad det næste ord er, ikke? Altså, og det er jo i virkeligheden bare, jeg har hørt mange sige, at det er en avanceret, eller en forkromet, eller en avanceret autocomplete.
Ja. Det synes jeg egentlig... autocompleter ikke bare ordet ved, den autocompleter en helt afsnit, altså en helt lille essay, ikke? Ja, lige præcis. Men det er jo rekursiv autocomplete, kan man sige, ikke? Så... Den gør det et ord ad gangen, eller et token ad gangen. Ja. Men det er jo også igen med de her metaforer, hvad vil man formidle? Vil man formidle, hvordan de virker sådan rent teknisk, eller er det mere sådan, hvordan skal man tænke på dem? Ja, det er godt spørgsmål. Jeg synes, der er en, jeg tror, vi sprang den over, den universelle ekspert. Den må jeg nok sige, den synes jeg falder helt ved siden af. Altså, jeg tror ikke, de virker jo meget generelle, men universel lige frem, ikke? Og ekspert, hvis man er ekspert på alting, er man ekspert på ingenting. Er det ikke sådan, man plejer at sige? Så det er jo... en ekspertmodel set fra et udviklers perspektiv er jo en model, der er top-tunet til at løse en specifik opgave. Og så har man netop ikke brug for sådan en stor forkromet sprogmodel med en masse parametre. Så har man brug for den helt så slick den kan blive, som man siger, for ligesom at... og den bliver jo så også mere tolkbar, når den kommer dernede i den størrelse og alle de der ting, det skal vi jo komme ind på senere. Ja, så vil vi måske ude til noget symbolsk AI, ikke? Ja, men så jeg synes den universelle ekspert, det er nok den, der er allermest forkert. Ja. Men, Ja, det tror jeg også. Altså, the prediction engine, den er jo heller ikke sådan rigtig forkert. Det er mere bare det der med, så begynder man at blande den sammen med de der klassifikationsalgoritmer, som vi også arbejder med. Ja, og det kommer også lidt an på, hvordan definerer man det her prædiktion. Hvad vil det sige at forudsige noget? Skal en forudsigelse være noget, der er tidsligt, for eksempel, ikke? Der er jo ikke så meget tidsligt i at forudsige det næste ord i en sætning, kan man sige. Altså, det er jo noget andet, end hvis du prøver at forudsige økonomien, for eksempel, i et samfund. Ja. Bare for at tage et sjovt eksempel. Altså, der er jo en rigtig forudsigelse i fremtiden, hvor du skal ligesom, hvad kommer der så faktisk til at ske? Du kommer til at kunne sige, forudsagde jeg noget korrekt eller ikke korrekt. Det er der ikke rigtig noget, der hedder her, så jeg kan godt se det der med, sådan, det er jo ikke sådan, afhængig af hvordan man definerer prædiktion, så er det jo nok ikke sådan rigtig en prædiktion. Men det er jo en form for modellering, ligesom når man modellerer noget, som kan bruges til at prædiktere med. Ja. Jeg kan godt lide det der med, man også, altså, det bruger de jo faktisk selv, det her attention mekanisme, altså det her med, at den kan have fokus, altså det er jo i hvert fald det, som AI sprogmodelsforskere har sukket efter i mange år. Det er jo netop det der med, hvordan får vi kontekst med, ikke? Og det blev jo løst med det her, altså stort set, ikke? Ja, løst. Intelligens er løst. ChatGPT og dens fætre kusiner. Men det ved jeg ikke, om der er nogen af dem, der lige har med det der med, at der faktisk, at den forstår kontekst. Altså, det er jo det, der er så vildt ved den også. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er sjovt, når man tænker, altså det kan være, at vi snart skal gå videre til næste spørgsmål, men jeg tænker tit på i gamle dage, da man lavede, man har jo rodet med sprogmodeller længe, og en gang var det jo sådan helt, altså der var det jo bare sandsynlighedsberegning, altså du ved, givet det forrige ord, hvad er det næste så, ikke? Og så har vi måske et vocabulary på, altså de ord, vi kan arbejde med, der har vi måske 10.000 ord. Og så har vi trænet hen over et korpus af tekst for at beregne for hvert ord, hvad er sandsynligheden for det næste ord. Hvis vi så har, så finder man meget hurtigt ud af, at altså hvis du skal kigge på et ord, og så et ord frem, så er det selvfølgelig så er det 10.000 parametre. Hvad er det så? Ja, det er jo 10.000 gange 10.000, ikke? 10.000 sandsynligheder for hvert ord. Men hvis man så har et ord, eller en sætning, der hedder hovedstaden i Frankrig er forudsigt det næste ord, ikke? Og man kun har kan kigge et ord tilbage, så har man er og forudsigt det næste ord, ikke? Ja. Så du ved, man bliver nødt til at kunne kigge længere tilbage for at forstå konteksten, for at kunne forudsige det, ikke? Problemet er bare, hvis du så putter bare sådan helt sandsynlighedswise, altså bare mapper sandsynligheder og kigger antal ord ud bagud, så skalerer det bare rigtig, rigtig dårligt. Ja. Fordi så skal du have 10.000 gange 10.000 gange 10.000, 10.000 gange 10.000 gange 10.000, og så, ja. Og det er jo i virkeligheden rigtig meget det, som de her sprogmodeller har løst, eller neurale netværk og så videre, attention. Så,
Ja, det ville være fint, hvis vi bare kunne have uendelig compute, og vi definerede alt i lineære termer, og så bare gik full on på brute force. Så løser vi masser af problemer i den her verden. Hvorfor er folk så interesseret i alle de modeller? Kan vi ikke bare opfinde uendelig computer? Altså? Det skulle for dårligt. Jeg synes i forvejen, det er tungt med noget, som skulle være optimeret med den compute-mængde, vi skal bruge. Ja. Nå, skal vi gå videre til spørgsmål nummer 2? Fører større modeller og datasæt automatisk til mere sandfærdige og mindre biased resultater? Eller sådan modeller? Det var næsten i forlængelse af det, jeg lige sagde. Ja, det var det faktisk. Hvad er jeres intuition der? Jeg kunne godt tænke mig at sige noget om det. Ja, altså, så starter du. Så starter jeg. Okay. Jeg læser lidt det der med altså større modeller og større datasæt. Hvad kan man sige, hvis man øger antallet af parametre i sine modeller, men man ikke har variation nok til, altså i sit data, så har man ikke nogen grund til at øge antallet af parametre, fordi der er ikke noget nyt at indfange. Hvis man øger mængden af data, så kan man indfange flere ting i sin model. Men det har faktisk ingenting med bias at gøre, sådan som jeg ser det. Bias er jo noget, som man kan sige, vi definerer lidt mere abstrakt. Det er jo hvad kan man sige, en systematisk eller en ikke-systematisk afvigelse fra et eller andet ideal, som vi kalder for ikke-biased. Og der skal vi ligesom vi er nødt til at have et eller andet referencepunkt, når vi skal måle det. Så det er en rigtig, rigtig svær øvelse, det der med bias. Og der er jo mange forskellige definitioner af bias, afhængig af, hvad man arbejder i for en type af kontekst, social bias, kognitiv bias, systematisk, statistisk bias. Og kan man estimere bias? Det kan man faktisk godt i nogle sammenhænge, og har masser af metoder til det og sådan nogle ting. Så jeg ser det faktisk som noget, der ikke har noget med hinanden at gøre, men jeg kan godt se, at man kan få den opfattelse af, at hvis nu man får mere viden ind i den, og den bliver klogere, i gåseøjne klogere, så er den måske mindre biased. Men hvis den er trænet på menneskelige data, som producerer mennesker, og mennesker er biased i en eller anden retning, så vil den også være biased i den retning, som mennesker er. Det er faktisk så simpelt, sådan som jeg ser det. Og så kan man tale om alle mulige, sådan, man taler tit om debiasing strategier. Jeg har selv skrevet mit speciale i diskrimination, og der taler man selvfølgelig sjovt nok også rigtig meget om bias og social bias osv. Og der taler man også om sådan debiasing strategier i samfundet til at løse nogle af de problemer, der opstår i sådan diskriminativ sammenhæng. Og det samme vil man kunne prøve at tænke ind her. Men det er virkelig svært. Altså det er ikke bare noget, man lige gør. Man kan prøve at se på det, der kom ud fra Google, ikke, med deres, hvor de forsøgte ligesom at på en eller anden måde gøre den mere, hvad skal man kalde det, diversiteten, forsøgte at øge diversiteten. Men for mange, så blev det jo meget hurtigt opfattet som totalt biased. Ikke? Altså, hvad har man gang i det der? Det er jo klart bias i en eller anden retning, som virker helt forkert. Ikke? For eksempel er den historisk ukorrekt i den måde, den lavede billeder på, for eksempel. Ikke? Ja. Så nogle meget mystiske ting, eller i hvert fald ukorrekt i forhold til, hvordan vi forstår historien. Ikke? Så det er en svær ting. Det er ikke noget, man bare lige gør. Jeg har også den der med bias. Netop det der med, det er jo en eller anden form for, man kan sige, det nogle gange så er det en forstærkning af menneskelig bias. Altså det kan jo faktisk, det er næsten noget af det, jeg synes kan være meget fedt, det er, at det bliver udstillet i den grad, ikke? At det her, det er da fuldstændig uretfærdigt. Og så er der ikke en eller anden politinæse, en eller anden person, som man kan sige, det var ham, der tog fejl. Det er ligesom, gud, det her, det er jo algoritmen, der tager fejl. Og så kan man så kigge op, det er jo fordi, al den data, der vi har hældt ind, den hælder derhen af. Så, ja. Men til gengæld synes jeg også, at der kan være, altså man kan måske arbejde hen mod at få mere sådan minoritetsdata ind. Altså det er mange, der snakker om, specielt de her engelsklærer, som jeg har interviewet, ikke? Siger også, at de oplever, når man har sådan en kultur og diskussion af sprogmodellerne, at man ser det ekstremt amerikansk, og ikke engang bare amerikansk, men vestkyst amerikansk. Rigtig meget den data, som de må være blevet trænet på, ikke? Så
så kan man arbejde med at balancere det lidt i hvert fald, ikke? Og få mere ind med det. Rigtig nok, jeg synes, det var sådan et sjovt eksempel, du nævnte der fra Google, hvor de så havde, når de så skulle have Amerikas Founding Fathers, så havde de en flok, indianere i koloniherretøj, ikke? Det var jo ikke Amerikas Founding Fathers, så kan man sige, og alligevel, de havde koloniherretøj på, vel, men man kunne jo godt sige, at det må... Ja. Så der var sådan nogle... Jeg synes, det havde sådan næsten en kunstnerisk værdi, som Gemini lavede, ikke? Fordi, jamen, hvis vi siger, at bias, det på en eller anden måde er noget, hvor det ikke passer med virkeligheden. Der er jo den her klassiske målskive, hvor man så siger, jamen, det hvor de ligesom er... data er endt, eller algoritmen, eller kombination af algoritmen og data er ligesom endt herude. Men hvad er egentlig centrum af skiven? Det var også det, du sagde, Jonas, ikke? Det synes jeg er en god pointe. Men jeg synes, det er en god pointe, det der med, du siger, Signe, at en måde at de-biase på, altså fordi de-bias er jo, altså verden er jo nok biased på rigtig mange måder, ikke? Altså alt er jo nok i virkeligheden lidt bias, ellers så falder det hele sammen, så er det bare, du ved, atomer og partikler, der bare ligger lige langt fra hinanden i et stort, eller sådan, altså helt, hvis man går helt ud, ikke? Men jeg synes, det er en god pointe, at hvis man gerne vil gøre det mindre biased mod amerikansk for eksempel kultur og så videre, så kunne man jo prøve at få minoritetstyperne, altså få en mere sådan bredt, repræsenteret data, ikke? Og så er det måske i virkeligheden, ikke så meget med, hvor stor sprogmodellen er. Selvfølgelig, det har et eller andet med, der er selvfølgelig noget kapacitets, det har noget med kapaciteten af sprogmodellen at gøre, går jeg ud fra. Men det er måske i virkeligheden mere, og det har måske heller ikke så meget med at gøre med, hvor stort datasættet er, men mere, hvad er fordelingen af typer af data, der er. Ja, fordi hvis man bare går på jagt efter at få et så stort datasæt som muligt, så begynder det jo også at være AI-genereret data, og så ser man jo det der decline lidt. Men udover data, så der er jo også nogle ting, man kan gøre bagefter, ikke? Med instructions og reward modeling, alt det der, man har en masse data workers til at sidde og gøre faktisk i hånden bagefter, ikke? Der ligger jo også nogle ting. Det har jeg også hørt nogen, der i hvert fald vurderede, at det var muligt det, der skete med Geminis pushy måde at lave billeder på. Det er også, det er sjovt, fordi jeg har arbejdet en hel del med Claude her på det sidste, og jeg tror i virkeligheden, at ChatGPT er på samme måde. Men der er en bias, der er tydelig i hvert fald Claude og sikkert også ChatGPT. Det er det her pleaser bias, som jeg tror blev introduceret i den her reward modeling, altså det her preference tuning, hvor at de er helt klart biased mod at vil give en ret. Ja. Så nogle gange, når jeg virkelig gerne vil have dens holdning til et eller andet, altså sådan, eller sådan høre dens bud på en holdning til noget, så bliver jeg nødt til at sige sådan, du skal svare helt ærligt, og det skal ikke være for at please mig, og det kan være din egen holdning og sådan noget. Og nogle gange sådan, så oplever jeg nærmest, at man skal, når man godt ved, at den bare taler ind efter munden, så skal man nærmest formulere sit spørgsmål eller sin instruktion på en måde, som er sådan en lidt eksamensagtig, altså sådan, hvor man ikke giver det rigtige svar, men sådan ligesom får den til at tænke til. En metode, jeg også har begyndt at bruge, det er sådan, giv mig 5 approaches til at kode det her, for eksempel. Fordi så ryster man posen lidt, og så bliver den tvunget til ligesom at divergere lidt for den der. Ja, du nævner noget meget vigtigt også der, at prompting, altså det er vigtigt. Nu sagde jeg indledt med at sige, at jamen det nytter ikke noget med det her bias, hvis du bare putter mere data og så videre. Men der er jo alligevel noget i, at hvis vi skal indfange det her minoritetsdata, som du også nævner, Signe, og så kan modellen måske indfange det, og det vægter måske ikke så meget i data, men den har trods alt ligesom lært den her fli herude i periferien. Hvis vi så skal aktivere den del af modellen, hvor vi får fat i noget af det der, som er ikke gennemsnitlig West Coast amerikansk skrivestil, så skal vi prompt engineers derhen. Og det vil sige, at biaset jo opstår, som du så siger der, Junge, i at
jamen med mindre effort, altså med lav effort i forhold til prompting, så vil jeg få den her type svar. Ja. Men jeg skal bruge mit entry cost for at komme ned i det der, som den har kapabiliteten til. Ja. Den er højere, fordi jeg skal prompte mig længere ned i det. Så det er jo klar, kan man sige, brugsmæssig hvad kan man sige, effekt, det har. Så der ser jeg, det er helt klart også noget, når man kigger på sådan noget med, hvordan bias virker i den virkelige verden i samfundet. Det er i hvert fald det, som jeg husker fra mit eget. Så kigger man jo også på det der med, jamen hvad er den omkostningsbyrde, jeg skal over som individ for at komme ned i det, som ikke er, hvad kan man sige, det jeg gerne vil have, som ikke er hvad kan man sige, den default-svaret på en eller anden måde, ikke? Altså hvis det giver mening. Ja. Og det er jo også der, hvor læreren har en rolle, for eksempel, hvis det er en skolesammenhæng, at de netop kan hjælpe eleverne til at indse de her ting, ikke? At der er nogle ting, dem må I simpelthen prompte dybere for at komme hen til, ikke? Ja. Det er sjovt, jeg kan godt lide at lave sådan nogle prompting patterns, eller i hvert fald tænke i sådan nogle prompting patterns. Og der har jeg i lang tid haft sådan et prompting pattern i mit i baghovedet, der hedder distillation pattern. Altså hvor man destillerer et svar, ikke? Og det er sådan et sjovt eksempel, det er, jeg har det her kode, gør det hurtigere. Og så siger den, så kan du lige lave de her optimeringer og sådan noget. Så siger jeg, det er fint nok, nu gør jeg det endnu hurtigere. Og så laver det lidt mere og sådan noget. Og så siger man sådan, det skal være meget, meget hurtigere. Og så til sidst så gør det bare fuldstændig banana, så det ender i sådan helt skørt noget, ikke? Og det har jeg også nogle gange gjort, når jeg sådan har sagt, jeg skal løse det her machine learning problem. Så kommer den op med, det der, så skal du lave data preprocessing, og så skal du lave hele den der smøre der, som den altid kommer med, når du spørger om et eller andet med machine learning. Så siger jeg sådan, det skal være meget mere unobvious. Så det er sådan noget unobvious distillation, ikke? Så tænker den sådan lidt, okay, så prøver jeg noget andet. Og jeg kan huske nogle gange, når jeg bare har kørt de der iterationer, så får jeg sådan en helt latterlig sådan noget, hvor den prøver at bruge kaos-teori til at lave en anden classifier eller et eller andet bananas. Så man kan godt, hvis man virkelig vil, tvinge den ud, hvor den sådan... Fordi den gør det jo med glæde. Den går jo med glæde ud der, hvor den overhovedet ikke kan bunde. Ja, den fulde onkel der. Ja, der er vi tilbage til den fulde onkel, det må man sige. Ja. Altså jeg tænker, det virker som om, vi har fået talt os svaret frem til, at svaret er nødvendigvis ikke modelstørrelse eller datasætstørrelse, men mere, hvad er fordelingen? Altså hvad er det, der er i datasættet? Og jeg tænker også netop noget med instruction tuning og de der reward modeling i forhold til alignment, når man sidder bag. Altså, men det er jo sådan meget forfinelse af chatbotten, og ikke så meget selve sprogmodellen. Nej. Men det kunne egentlig være spændende sådan at blive lidt klogere på, hvad er det for nogle bias, der kommer ind hvor, ikke? Fordi jeg kunne forestille mig, at i altså hele den der store prætræningsdel, så er det sådan viden, og der er det, hvad ved jeg, så er det en bestemt type bias, der kommer ind der, hvor i sådan noget preference tuning, der er det måske mere sådan noget, der er det der, hvor det er sådan mere sådan opførsel på en eller anden måde, altså sådan, hvordan den opfører sig. Det er sådan adfærd, ikke? Så der er... Så det er sådan en social intelligens, som man træner den i, når man tuner den, og så er det sådan mere rå viden, man hælder ind i den, ikke? Når man træner den med altså, grundmodellen, ikke? Jeg mener faktisk også, jeg har hørt, at hele det her preference tuning med reinforcement learning from human feedback, som hedder RLHF, som også er rimelig teknisk, men altså det her, hvor man optimerer hen mod, hvad mennesker, foretrækker. Jeg kan ikke huske, hvor jeg hørte det, men jeg kan huske, jeg har hørt, at det rent faktisk startede i OpenAI, tror jeg, som sådan en debiasing, eller i hvert fald sådan en safety-ting. Altså sådan, lære den at afvise, toxic sprog, og du må ikke give opskrifter på bomber og så videre. Så og det folk har jo gjort andet siden, end at så den kan... try to break it. Nej, det er fantastisk. Nå, men lad os gå videre til det næste. Spørgsmål nummer 3. Hvad mener I om fremskridtene inden for interpretability af sprogmodeller? Og han nævner en artikel fra Anthropic, som er rimelig teknisk, og som handler om lidt sådan noget med at prøve at koge input/output til de her sprogmodeller ned til sådan nogle lidt mere sådan
sparse features, så man kan nærmest nogle kategoriagtige features, som man skal kunne interprete. Men jeg synes virkelig, det er sjovt, fordi jeg tænker nogle gange på, at man siger altid, at de mest interpretable, altså eller hvad fanden hedder det egentlig på dansk? Fortolkningsbare, det kan vi godt kalde det, kan vi ikke det? Ja. Fortolkbare. Ja. Fortolkningsbare. Ja, okay. Forklarbare. Forklarbare kunstig intelligens. Ja, kom bare dog. Men altså, jeg synes, den klassiske er jo, at de her sådan, du ved, den gode gamle logistisk regression, du ved, det er bare, du ved, nemt, fordi så kan man se, hvad for nogle features, der er vigtige og har indflydelse på udfaldet af outputtet. Og så er der ligesom kommet det her deep learning, som gør, at det bliver meget mere sådan, hvad fanden er det egentlig, der foregår inde i de der neurale netværk, og hvordan skal vi egentlig helt forklare de her outputs, vi får i vores klassifikationsmodeller eller rankingmodeller til det kunne være et recommender-system for eksempel. Men det er noget værre snavs, ikke? Fordi det ændrer sig jo løbende også. Så du får et svar i dag, og der er forklaringen 1, og så om 3 dage, jamen så kan du få måske det samme svar, men med en anden forklaring, ikke? Jo, fuldstændig. Men jeg tænker nogle gange på sådan med de her, eller det er i hvert fald noget, jeg har tænkt over, om efter vi har fået de her large language models, om den i virkeligheden har flippet lidt. Altså fordi nu er det ikke bare sådan et neuralt netværk, hvor det bare er vektorer, der kommer ud, eller klasser, eller rangerede posts på Facebook eller et eller andet. Men nu er det rent faktisk tekst, og man kan faktisk bede dem om at forklare sig selv på en eller anden måde. Ikke? Så på en eller anden måde... Er det vi mener? Men det er jo sådan lidt det, ikke? Er det vi mener? Fordi jeg har da i hvert fald også oplevet, at nogle gange, så siger man, jamen så skal du lige huske, at hver eneste gang du giver en prediction eller et output, så skal du lige forklare, hvorfor du gør det. Og nogle gange de der forklaringer der, de er bare sådan, der er ingen sammenhæng i outputtet, og så de der forklaringer der. Det er klart, den har ikke en meta-kognitiv, hvad kan man sige, forståelse af sin egen kognition. Så derfor kan den jo ikke forklare sig selv. Den har jo ikke noget af det der, som man tror, man beder den om, vel? Jamen altså, fordi man kan jo godt netop komme med nogle forklaringer, ikke? Altså, det er bare det der med, at de kan godt skifte lidt fra gang til gang. Men så er det så problemet, hvis man så kører det rent lineært, så har man det problem, at ikke-linearitet, det forsvinder ligesom. Så det er også sådan en... Så er der jo selvfølgelig også nogle... Det er jo meget sådan en klassifikationsmodel, og der bruger man det sådan noget random forest, fordi der har man stadig en eller anden form for forklaringsmodel, ikke? Jeg kunne godt tænke mig at udfordre lidt den der sådan opfattelse af, at engang havde vi noget, som var meget forklarbart til, at nu er det blevet så uoverskueligt. Altså, hvad vil det egentlig sige, at der er noget, der er forklarbart? Altså, hvis jeg har en lineær regression, en god gammel OLS, og jeg har 4 variable, hvad siger de variable så noget om i den virkelige verden, for eksempel, ikke? Ja. Og så kan jeg se, at den her, den forklarer så og så meget, og den her forklarer så og så meget, det er noget med noget R i anden, og så kan vi ligesom sige, at det skyldes så og så mange procent det her, så og så mange procent det her. Det er typisk, altså hvis man kigger på, at man gerne vil sige noget om det er sådan kausalt, for eksempel, så er det typisk hammerende forkert. Uanset når man vender og drejer det der, fordi der er altid spuriøse variable, og man ved ikke helt, hvordan det hænger sammen med bagvedliggende ting og sådan noget. Så det kan man egentlig kun eksperimentelt prøve at slice op og sige, jamen nu estimerer jeg den her bid, og nu estimerer jeg den her bid, og det gør man jo så isoleret, hvis man vil vide noget om, hvad har effekt på hvad. Det kan man sjovt ikke med mange milliarder parametre at teste hver ene af dem eksperimentelt. Måske er der faktisk nogen, der har prøvet det, I don't know. Der skal man godt nok gå i gang gennem mange ting, sidde og prøve at justere de der ting, og se, hvad kommer der så ud, og hvad forklarer det så, og måle det på den anden side, I don't know. Men jeg synes bare, der er et eller andet det der med, at vi engang havde noget, der var så nemt at forklare, til at vi nu er det rigtig svært. Det tror jeg faktisk lidt af en illusion. Jeg tror bare, vi har brugt de der lineære regressioner som sådan en forklaringsillusion, fordi det var overskueligt for os at kigge på, men vi har aldrig rigtig helt vidst om det nu, og sagde det, vi troede, det sagde. Nej, det specielt også, verden er jo ikke lineær, vel? Altså, der er meget få ting, der faktisk er lineære, så den har jo lige kunne forklare de ting, og så alt det andet, det har bare ligget og mudret og sænket af i anden, og ja.
Og man ved jo ikke, om det er altså sådan, har jo ikke noget med kausalitet at gøre, bare fordi man har en lineær regression, hvor man kan se overskue de der variable, man har inkluderet. Fordi at man skal egentlig jo ned og kontrollere de der variable ret præcist, hvad det er, de betyder, og de skal helst gerne være hvad kan man sige, randomiseret og udefrakommende justeret, og jeg ved ikke hvad, før alt det der matematik skal gå op, og at den der regression rent faktisk er forklarlig. Ja. Og det er den jo bare nærmest aldrig, så al forskning for nogle, i hvert fald da jeg stoppede på studiet, der var den nye selvfølgelig felteksperimenter, som jeg også selv lavede, hvor der er der lidt mere eksperimentel metode, som påstår selvfølgelig, at så er det nemmere at lave kausal inferens. Men meget forskning før det var jo sådan noget, jeg har den her regression, og så diskuterer man en masse om, gad nu vide, om den her variabel nu også hænger sammen med det her, og så er der en masse diskussioner om, hvorvidt den model overhovedet siger noget om virkeligheden. Og sådan, det er jo bare en lang diskussion, og det kan man blive ved med at diskutere, for man kan aldrig finde ud af det med sikkerhed, vel? Så jeg tror, at det er en illusion, altså, at man som bare lige er gået fra noget, der var meget forklarligt til, det er slet ikke forklarligt nu. Jeg tror ikke, man har rykket sig særlig meget. Man kan også, hvis man er sådan lidt, hvis man vil ud sådan lidt langhåret diskussion, så kan man også spørge sådan, hvad er der gør, at vi anser mennesker for forklarbare? Altså sådan, hvorfor er min kollega på Dineo, hvorfor anser jeg vedkommende som, eller sådan, altså giver det mening sådan? Ja, fordi jeg underviser jo faktisk også nogle gange ude rundt omkring på skolerne, og der går jeg også at snakke om, jamen en ny skill her, det er jo også, der er jo nogle helt nye sådan communication skills, altså næsten man skal jo forstå samfundet for at kunne forstå outputtet af AI'en, altså så det er jo ikke sådan en matematisk forklaring, man skal have. Nogle gange skal man jo faktisk, for at kunne forstå, hvad den spytter ud, så skal man jo vide noget om verden i virkeligheden, ikke? Det er det der, det hele tiden snakker om med den kritiske sans i forhold til, hvad det er, den giver en. Så explainability bliver måske lige pludselig noget andet. Altså noget som, det var et kaninhul. Ja, endnu et kaninhul. Det kan være, vi skal gå videre til det næste, fordi spørgsmål nummer 4, det er nemlig også rigtig fedt spørgsmål. Der er også kaninhuller der, ja. Det er dybt det her. Der skal vi virkelig prøve at holde os selv i, Spørgsmål nummer 4. Hvor kommer sprogmodellernes viden og intelligens fra? Kan det spores tilbage til mennesker gennem data? Så hvad skal man sige, hvor kommer sprogmodellernes viden og intelligens fra? Hvad er dine umiddelbare tanker om det, Tine? Ja, tak. Jeg synes, det er mega spændende, og det er jo også, fordi vi ved jo faktisk heller ikke rigtigt, hvad intelligens er. Altså, det ved biologerne skulle til neuropsykologerne heller ikke. Så altså, det var det, der var så dejligt ved Alan Turing og hans Turing-test. Det var, at han faktisk ikke snakkede om intelligens, men han snakkede om, hvis maskinen, altså hvis mennesket ikke kunne kende forskel på maskinen og et andet menneske, så havde den bestået Turing-testen. Og så nåede han jo så desværre at dø, inden kunstig intelligensfelt rigtigt blomstrede, ikke? Det var jo det med trist. Så derfor sådan, så bare lige for at starte med intelligens, så er det lidt svært, ikke? Altså fordi hvis det nu bare er IQ-test, så vil jeg sige, at de fleste IQ-test, de kan jo løses med sådan nogle if-then-betingelser, som vi normalt ikke ser som kunstig intelligens. Men måske skal vi mere kigge på det på en eller anden måde som en form for viden eller visdom eller noget, ikke? Ja. Og der er det jo, og det er jo data, og jeg synes det er lidt sjovt det her med at sammenligne lidt med den måde små børn lærer. Jeg ved ikke, har I små børn, eller? Ja. Jeg har store børn. Men jeg kan stadig huske det, fordi jeg arbejder med kunstig intelligens, dengang vi var små. Og det der med sådan, hvordan er det, de lærer? Er det med regler? Altså er det regelbaseret AI? Eller er det data? Er det sådan, at man bare hælder data ind? Du ved, hvis jeg sætter dem foran en skærm, og så lytter de, og så på et eller andet tidspunkt, så har de lært det. Jeg overtænkte det der alt for meget. Man interagerer med dem, ikke? Og det hele, det er sådan, du ved, er det databaseret, er det regelbaseret, er det en eller anden form for reinforcement, eller behøver de overhovedet det der, altså skal de bare loades med det? Så jeg tror, der er, altså, jeg kan faktisk godt lide ideen om at tænke på læring lidt ligesom,
altså når mennesker lærer, men det er der så også nogen, der synes er ret forfærdeligt at lave den sammenligning, ikke? Så det kommer jo også lidt an på, hvordan man selvfølgelig så lige har det med det. Men det er jo det, man prøver at efterligne lidt, når man træner, er mit indtryk, når man har designet de her algoritmer. Så er det jo sådan, der er forskellige måder. Altså man kan lære, at man ikke må gå over vejen for rødt. Det er jo sådan en regelbaseret ting, ikke? Og så har man måske lært, hvad en kat er i forhold til en hund er, fordi man har spurgt så mange, er det en kat? Nej. Ja. Er det en kat? Nej. Ja. Altså, det er en hund. og som regel lidt hurtigere end en AI, gammeldags klassifikation, i hvert fald. Ja. Så jeg synes egentlig, der er mange paralleller, men man skal selvfølgelig passe på med, at man ikke bare sådan fuldstændig kopierer. Der er jo ikke intentioner bag os. Jeg tænker, der ligger noget bag mennesker, som ikke ligger bag maskinerne, men ja. Hvad tænker I? Jeg tænker... Jeg tænker meget på det som om, at fordi jeg tror, at de her neurale netværk, og især neurale netværk, de lærer kun det, de bliver nødt til for at løse den opgave, de bliver trænet til. Og for at blive så god som muligt for at forudsige så mange ord så nøjagtigt, så bliver de simpelthen nødt til at komprimere noget viden ind i sine parametre, for at være i stand til, altså for at kunne få lavet loss, når de laver de her forudsigelser. Det er sådan på en eller anden måde den mest clean måde for mig at tænke på det på. Altså sådan, i selve opgaven, der bliver de bare nødt til at blive gode til det der, for at kunne løse den godt, for at være gode til at forudsige det næste år. Og så på en eller anden måde, intelligens er bare læring, og den der loss function, det er bare udtryk for. Ja, altså og der er også mange, og det er jo i virkeligheden også det, der er med neurale netværk. I virkeligheden er det jo bare komprimering af tekst. Altså, det er jo i virkeligheden bare komprimering af tekst. Altså, tag det her tekst, pres det ned kun i 400 milliarder parametre, og så er der ordentligt meget tekst til gengæld. Og så genskab det. Altså, pak det ind og komprimere det, og så genskab det igen. Ja. Men det er jo også det, vi gør nu her, ikke, når vi sidder og snakker sammen. Altså, vi har jo alt muligt stress på, og så virkede teknikken ikke lige, og sådan noget. Og alligevel lykkes det også at formulere sætninger, uden at vi sådan skal sidde og tænke fra ord til ord, ikke? Nej, nu begynder vi måske at gøre det. Men, men altså... det glitcher det bare helt... Så der er jo sådan lidt, altså noget af det mekaniske, det her med, at vi bare kan sige sætninger, der giver mening. Omkring et emne, ikke? Altså der er der jo måske noget parallelt, ikke? Altså vi har jo også tingene komprimeret lidt inde i hjernen. Ja, jeg har lige været på kursus her forleden, og der havde vi sådan et eksempel på en lille historie, vi fik fortalt alle, der var med til kurset, og så skulle alle ligesom kunne gengive den historie der. Og det var sjovt, fordi den var fortalt på sådan en måde, så det var sådan lidt, der var nogle ting, der var sådan lidt tvetydigt formuleret og så videre. Men så var det meget tydeligt, at alle ligesom huskede den der historie forskelligt. Og nogle af de informationer, vi blev bedt om ligesom at sige, at det er rigtigt eller sandt eller falsk, eller var informationen der ikke i teksten til at kunne svare på det spørgsmål. Det var sådan helt forskelligt, hvad folk synes. Og i virkeligheden, hvordan de sådan havde taget den der historie ind og komprimeret den i virkeligheden, eller hvordan de ligesom havde komprimeret den, og så havde gemt den i deres korttidsudkommelse, og så ligesom havde fået den tilbage igen, ikke? Ja. Fordi der var en masse huller, som var fyldt ud, og nogen troede, de havde hørt noget, det havde de ikke, og så var der nogle andre, der ikke, altså, så folk komprimerer, jeg synes bare, det var et ret interessant eksempel på, at folk komprimerer sprog forskelligt. Ja, jamen, ligesom den, og så ligesom tror jeg, har I set Matador? Ja. For lang tid siden. Jamen, der er rigtig mange, der mener, at de har set en scene, hvor lærer Andersen, han står udenfor og banker på altandøren og vil ind. Ja, okay. Den findes ikke. Den har aldrig fandtes, men folk synes det. Altså, ja, er det ikke sjovt? Det er jo lidt det samme også. Ja, lige præcis. Ja. Fordi man har historien i sit hoved, ikke? Så man har komprimeret hele Matador-storylinen ind i hjernen. Ja. Og så
tænker man bare, at det har man set, fordi det var en væsentlig del af historien, og det gjorde indtryk. Og hende der Misse, hun fortæller det så levende. Altså, man sidder sådan helt og grammer sig. Nå, jeg vil lige komme med en disclaimer. Jeg ved faktisk ikke super meget om sådan noget neuropsykologi og sådan. Så når jeg sidder her, det er lidt... Og det ved vi helt vildt meget om, ikke? Hvad hedder det? Jeg vil lige prøve at give et lille input til det der spørgsmål også, fordi jeg synes, der er noget i spørgsmålet, som det der med, kan det spores tilbage til mennesker gennem dataet? Og der kunne jeg godt tænke mig, fordi du nævnte noget, Junge, med det der med, at den ligesom er nødt til at justere sin vægte til ligesom at kunne kapere den her, hvad kan man sige, tekstverden. Og så er spørgsmålet jo, om tekstverdenen på en eller anden måde repræsenterer noget, hvad kan man sige, sådan en eller anden form for forståelse for for verden. Er det tilstrækkeligt med tekst? Og der har man i hvert fald diskuteret det her, kan jeg huske i flere sammenhæng, om tekst overhovedet er den rigtige modalitet til at opnå hvad kan man sige, noget som er tættere på vores intelligens. Og Jan LeCun har jo meget den der med, at jamen, vi processerer meget mere billeddata som mennesker, end vi producerer tekst, ikke? Altså, LLM har læst i gåseøjne mere tekst, end et menneske overhovedet kommer til i sin livstid. Så er det ikke lidt fjollet at prøve at få den til at fange det. Og det synes jeg jo er meget, meget interessant. Men der kan man jo så sige, og nu jeg tror, jeg kan næsten fornemme Junge, han kommer med et arbejderbej, men man kan jo sige, at er teksten så ikke allerede komprimeret viden om verden, så at sige. Og det er nemlig, fordi det her kan jeg huske, du har sagt på et tidspunkt, at det kan jeg nemlig også godt den pointe kan jeg nemlig også rigtig godt forstå. Og så er det ligesom forskellige, hvad kan man sige, niveauer af komprimering. Og så ved jeg ikke, om der er noget, der går tabt undervejs, så kan man så sige, at man alligevel får fanget det hele. Jeg tror i virkeligheden, at sprog er en utrolig effektiv komprimering af koncepter fra verdenen, som er brugbare for mennesker at kommunikere mellem hinanden. Så jeg tror personligt, at der ligger sindssygt meget viden om verdenen i sprog. Og jeg tror, der ligger latterligt meget, og jeg tror, man kan lave en latterlig god world model ud for sprog. Det synes jeg i virkeligheden, at LLM'er repræsenterer ret godt. Selvfølgelig er det ikke hele historien, og der er helt klart åbenlyse ting, som man ikke kan erkende og modellere og så videre. Fordi hvis man ikke har arme og ben og visuelle og alle sådan nogle ting. Men jeg tror i virkeligheden, det der sker med LLM'er og den viden, de har, det er, at de bliver nødt til at lære noget viden om verdenen for at minimere loss, simpelthen. Det er så koldt og kynisk, kan det siges. Ja. Men det er selvfølgelig rigtig nok, man mangler jo noget af sansningen, ikke? Altså det her med det koldt, varmt, det kan de jo også godt nærmest, de kan jo sagtens skrive lidt om, hvordan det er at føle sig kold eller varm, eller jeg har for eksempel lige fået en lille kat, en dejlig blød lille kat, hvor det lige er, og så var lidt irriterende, og så er den begynder at rive i. Så den del er selvfølgelig, den mangler, men jeg tror, du er ret i, at der er rigtig meget, der bliver beskrevet i teksten. Måske netop også, fordi mennesker har et behov for at udtrykke sig sprogligt og kunstnerisk og alt det her. Og på en måde, så kan man også sige, at som jeg ser det i hvert fald, så er tekst og sprog er i virkeligheden en komprimeret verdensmodel, eller komprimeret en samling af en komprimeret samling af alle de koncepter fra den virkelige verden, som mennesker finder brugbare at kommunikere med om. Og i virkeligheden, så er det jo det der med, i virkeligheden er der også rigtig meget bias bare i det, ikke? Fordi så er der sådan noget, klassikeren jeg altid hører, det er, at på Grønland, der har man vildt meget brug for at snakke om forskellige typer af sne, ikke? Så er der sådan noget, 20-30 ord for forskellige typer sne, tilstanden sne kan være i, for eksempel, ikke? Og det er jo fordi, de har brug for en finkornet koncepter, eller sådan koncepter inden for sne i hvert fald, ikke? Og det er jo sådan et helt klart bias til den verden, de lever i, ikke? Hvor at i Vesten her, der har man brug for nogle helt andre ting, og
Ja, så de der verdensmodeller, der bliver lavet i sprog, er nok også forskellige fra, hvad man har brug for. Ja, nu ved jeg ikke, nu får jeg læst mig selv ud i en eller anden... Ja, men jeg kan godt forstå det, du siger der. Sproget afspejler også en virkelig verden. Altså, den er ikke afkoblet fra... For eksempel, den er ikke afkoblet fra, at der er meget sne der, hvor sproget også er opstået. Det synes jeg giver super god mening. Så på en eller anden måde, så de koncepter indfanget i sproget. Så folk på Grønland vil opdage, at de synes, at ChatGPT var super biased, fordi at den mod vestlig kultur, fordi at den havde en super primitiv... Den kender kun til en slags sne. Ja, det er bare, der er slud og... Ja, slud, sne og et eller andet. Frost, is. Ja. Men samtidig... Ja. Det er faktisk noget, min svigermor forsker i. Nå. Det er sprog- og kulturmødestudier. Sådan noget med sprog og kultur, altså hvor man netop, at det hænger, at det er rigtigt, det hænger sammen, men det behøver ikke at hænge sådan fuldstændig notorisk sammen. Altså, man kan godt lære et nyt sprog ud fra sin egen kultur også. Det er jo det, der er også meget fedt ved sprog, og at det også kan kobles frem og tilbage. Det er også det, jo transformer-modellerne, ikke? Har vist sig så gode som til oversættelser. Altså det så man jo allerede fra 1819 af, ikke? At, det var de første sådan, use cases. Ja, det er det. Det er de jo gode til. Ja. Skal vi lige nappe den sidste her? Nu har jeg fanget en rigtig svigermor. Ja. Vi skal have din svigermor med. Ja. Vi har 2 spørgsmål tilbage. Skal vi tage et sidste spørgsmål, for vi er ved at være godt inde i... Vi tager den sidste her. Så bruges der syntetisk data i træning af sprogmodeller, og i hvilket omfang? Jeg må måske lige starte ud med at sige, at det er jo selvfølgelig svært at vide helt præcist, fordi at de er jo blevet mere og mere lukket, de gode LLM-producenter. Så det er jo svært at vide. Men umiddelbart så tænker jeg, at syntetisk data er en ret stor ting. Og især syntetisk data i forbindelse med de her, altså instruction dataset og preference tuning og så videre. Ja, men hvad ved ikke, har I nogen... Jamen, jeg læste faktisk spørgsmålet anderledes. Jeg læste det som, om der bliver brugt syntetisk data, for eksempel skabt af sprogmodeller ude i verden. Men det ved jeg ikke, om det lige var en misforståelse. Ja, det kan da godt være. Ja, jeg har brugt det i min undervisning, for eksempel. Og det er meget fint, fordi lige pludselig så slipper man for, altså så kan man få skabt en hel masse individer, som ikke findes. Altså så hele det her GDPR, den GDPR-problematik, man kan have, den ligesom, den kan man komme udenom. Jeg har også... Der var en PhD-afhandling, hvor publikationen på den, det handlede om hvidvask, at der publicerede de faktisk syntetisk data, som man selv kunne sidde og arbejde med og forbedre hvidvaskalgoritmer. Det er jo meget fedt. Men der er sådan en underbeskrivelse til spørgsmålet, jeg tænker, jeg lige vil prøve at læse op, fordi syntetisk data kan teoretisk set skabe problemer med diminishing returns, og der tænker jeg, at det der ligesom er, at... det jeg hører i det er ligesom, at hvis nu at vi bruger store sprogmodeller til at lave mere data, og så træner nogle modeller oven på det, har vi så ikke ligesom udtømt det sprog, den fordeling af data, vi kan producere med den, og får vi så ikke bare mindre og mindre ud af det data, altså sådan med tiden. Ja. Det synes jeg er en super faktisk pointe, og lad svare lidt på spørgsmålet med, jo, det synes jeg da, vi godt kan konkludere, fordi hvem mindre er man er en af dem, der argumenterer for, at 1 plus 1, det giver 3 for de her sprogmodeller, at de er i stand til at komme ud over det data, de ligesom er trænet på. Og der er jeg er den helt klare holdning, at det kan de ikke, fordi det giver simpelthen ikke matematisk mening. Men til gengæld, så kan de sagtens producere noget data, der ligger imellem nogle punkter i et eller andet vector space, ikke? Altså det ved man jo, når man tager en cirkel, og man tager punkterne på cirklen, så har man gennemsnit, så får man midten, ikke? Af alle punkterne, så kommer det hele, det er jo gennemsnit den korteste afstand mellem alle punkter, og så har man jo på en eller anden måde
er man i et sted, hvor der ikke var noget data før, men det er en kombination af datapunkter. Så jeg tror bare, at det man gør, når man producerer data fra en LLM, det er, at man ligesom udforsker det space, der måtte være, altså vektorspacet. Og så kan man på en måde bruge det konstruktivt til ligesom at sige, at man kunne godt tænke sig at have noget styring på, hvor henne ens model ligesom var gearet til. Og det er typisk også derfor, de bliver brugt i, som du siger, Junge, i de her instruct eller chat fine-tuning, ikke? Altså hvor man simpelthen har den interesse at prøve ligesom at rette den mere ind til at opføre sig på en bestemt måde, align den og så videre, alt det der vi snakker om, ikke? Men jeg er da helt sikker på, at altså det har helt klart sådan en kurve, der flader ud. Så er der altså ikke mere at komme efter. Nu er den presset citronen, ikke? Det tror jeg godt, vi kan sige med rimelig sikkerhed. Ja. Så blev der stille. Ja, jamen jeg tænkte jo i virkeligheden, og vi snakkede lidt om det før, også i forhold til det med, skal vi... altså, hvis man hele tiden går efter at få en større sprogmodel, så på et eller andet tidspunkt, så begynder den jo at træne, altså, med sit eget syntetiserede data. Nej, men det, ja, den er måske lidt off-track. Jo, men det er jo ja. Altså, det kan jo have nogle uintenderede konsekvenser, og noget, man ikke kan ligesom forudsige, og kan man overhovedet få noget ud af sådan en proces, der vender ind på sig selv, og hvis man pludselig scraper nettet igen, og halvdelen af nettet nu er genereret fra en LLM, kommer man så overhovedet nogen vejen, som bare jogger ned i kviksandet? Jeg tænker en ting, jeg tror, at en af de rigtig værdifulde ting, som for eksempel en service som ChatGPT får ud af at ligesom udstille ChatGPT til så mange brugere, det er, at brugerne, de injecter ligesom out of distribution data ind i ChatGPT, ikke? Altså de stimulerer ligesom ChatGPT for højre og venstre med alle mulige prompts, som ikke nødvendigvis ligner det, som den er blevet trænet på, eller i hvert fald det, man kunne forestille sig, at den er ved at nå en afmætning nu her, ikke? Men i hvert fald til at starte med, så forestiller jeg mig, at der var helt vildt mange nye prompts, som de kunne, putte ind i, i ChatGPT, og så få et stimulere den anderledes, så den skabt noget mere interessant, eller jeg tror i virkeligheden bare, hvis man kan på en eller anden måde få data, tilegne sig data på en eller anden måde, som er ude for cirklen, og så bruge det til at stimulere en sprogmodel til at generere noget andet, så tror jeg godt, man kan sådan arbejde sig ud af. Giver det mening? Eller sådan? Ja, det tænker jeg, det giver fint mening. Men det er meget sådan spekulativt. Ja. Det er været sent på aftenen, siger jeg bare. Skyggerne er jo lange. Ja. Det kan man næsten se, det er blevet mørkt, ikke? Jo, det er blevet mørkt. Skærmen er der til at lyse op. Ja, okay. Der går simpelthen en filosofisk forum i den nu også. Ja. Men må jeg lige gribe det, fordi der er faktisk en ting, jeg kom til at tænke på, så det var egentlig et spørgsmål, vi lidt har sprunget over, men det her med, diskutere, hvilke modeller er mere etiske at bruge end andre. Det ved jeg ikke, kan vi tage den? Der var et spørgsmål om. Lige hurtigt at tage den, fordi det var faktisk noget, det var egentlig en ting, jeg kom til at tænke lidt over. Vi snakkede lidt om det også med bias, og sådan nogen som Gemini, der havde den der lidt gakkede bias med den var blevet woke. Det var Men der er en anden ting, jeg har synes lidt, jeg mærker ude i skolerne, det er, at det bliver nærmest, der kommer lidt skræmmekampagne over det her med at bruge kunstig intelligens i det hele taget, altså med for eksempel det her racekøn, og der er også klimaspørgsmålet. Hvis alle bruger det her vildt meget, så begynder det jo også at blive et problem, ligesom hvis alle havde en bil og sådan, ikke? Og der er en ting, som jeg tænker, man så også lige skal passe på, når man i forhold til det etiske, det er, at hvis man har skræmmekampagner, så skræmmer man jo faktisk lidt måske dem væk, som kunne bruge det til at gøre noget godt, altså med AI, og i stedet for, hvis man med de her skræmmekampagner, så ender man lidt med bare at have dem, der måske er meget risikovillige og ikke nødvendigvis har det gode for øje.
Så jeg tænker, det er faktisk rigtig fedt at tage fat i de her spørgsmål for den underviser og diskutere det og give nogle redskaber til, at man kan snakke med det om det i klassen. Altså, så det netop, så går man lidt større diversitet i forhold til brugen af det, ikke? Selvfølgelig nogle gange, så kan det jo godt starte med, at man bruger de her sprogmodeller meget fjollet, og så senere hen, så kan man bruge dem måske lidt mere fornuftigt, men altså, det er de færreste, der gider at sidde og bruge hele dagen på at prompte dem med alt muligt fjol, ikke? Ja. Altså, men det er da helt naturligt. Ja. Altså, vi finder der en pind, og så prikker vi til det, vi synes, der ligner noget, der er farligt. Altså, og så når vi har fundet ud af... Men så er det ikke alle, der har det. Altså, nej. Men og du ved, og der er forskellige tilgange til det, og så på et tidspunkt, så bliver vi meget mere sådan... jamen, altså, det her teknologi er jo også en del af naturen, og det lærer vi at omgås på en eller anden måde. Så det tror jeg helt sikkert, at det kunne være den positive note, vi lige ender på her. Altså, vi er med til at prøve at komme videre med den teknologi, der nok er kommet for at blive. Det gør vi ved ligesom at tale om den og prøve at forstå den så godt muligt. Så helt sikkert. Ja, specielt netop, altså, hvis man har et ønske om at gøre det gode for verden, og det er jo rigtig mange unge mennesker, der faktisk har, så er det jo vigtigt også at forstå, at man kan bruge nogle af de her modeller til det. Ja, jeg ved ikke, om det passer til slutningen, eller hvad nu har. Det synes jeg faktisk, det gør. Helt ned i nogle andre spørgsmål i løbet af snakken, men jeg tænkte, den her den vil jeg altså utrolig gerne lige af med, fordi jeg møder den igen og igen. Ja, men det synes jeg er en super god pointe. Der er mange etiske spørgsmål omkring, hvordan man bruger det her klimamæssige aftryk og så videre. Men man skal også huske det her med, at det er altså også et redskab, som kan gøre, at man kan gøre noget, altså som kan gøre en i stand til at gøre nogle ting, man ikke ville kunne gøre, eller i hvert fald gøre det hurtigere, og måske også vel ikke ville kunne gøre før. Ja, du fortalte for eksempel om, at du kunne optimere din kode, ikke? Så du har jo allerede, altså på langt, den kode skal køre rigtig mange gange. Så. Så man kan godt tænke om sådan, okay, så kan det godt være, at det kostede noget CO2-udledning at lave den prompt, ikke? Men og få det svar, men men hvis det så ligesom blev oversat til noget kode, som kører 1000 gange i sekundet på en eller anden server, som forurener halvt så meget, så går regnskabet måske egentlig op, ikke? Ja, så er det måske uetisk at lade være med at prøve at optimere din kode, ikke? Hvis du faktisk har redskaberne til det. Ej, okay, det bliver selvfølgelig sådan. Ja. Det er en ny episode, som vi plejer at sige, når vi slutter. Så der er altid en ny episode, der kommer ud af, at man slutter af en. Hvad hedder det? Det har bestemt været en super... Jeg tænker, vi nu skyggerne ved at blive lange, som vi plejer at sige her i Verbos podcast. Og jeg tænker, at vi har været... Det har været en dyb episode, det her. Men jeg synes også, vi har holdt os... Vi har ikke sådan været helt nede i at vinde fuldstændig uhæmmet i hvert fald. Så det er rigtig fedt. Men jeg tænker, vi er ved at slutte af. Har du et eller andet her på faldrebet, du kunne tænke dig at slutte af med, ud over det fine budskab her til Signe? Nej, det skulle lige være... Nej. Jeg skal nok sige det. Jeg kan godt sige, jeg skal nok sige det lige om lidt. I skal selvfølgelig huske at købe Signes Sambaks bog af i gymnasiet. Ja, og så vil jeg gerne tilføje noget andet, fordi vi snakkede lige om, til min reception i går, der var en lille, noget af det, der var meget festligt, var faktisk også, at jeg havde besøg af noget, der hedder Teater Fantast, der har lavet et teaterstykke om computerens historie. Og det kan man få ud på skolerne. Det er mest udskolingen, men voksne synes tit også, det er lidt sjovt. Og der er simpelthen, vi starter i stenalderen, og så går vi frem til kvantecomputeren. Det lyder da mega fedt. Det er mega fedt. Gerne lige slå et slag for. Og jeg mener det virkelig, når jeg siger, jeg synes, folk skal købe din bog, Signe, fordi jeg synes, det er en ret fed mission, eller en ret fed opgave, du har taget på dig her, med ligesom at få skrevet noget til et område, eller hvad skal man sige, ja, det er jo et område, altså sådan hele uddannelsesområdet, som virkelig har brug for noget dannelse og noget, viden omkring det her. Så det synes tak skal du have. Ja. Det her Teater Fantast, som jeg lige snakkede om før, der har jeg så faktisk også skrevet der har jeg i samarbejde med dem skrevet noget undervisningsmateriale, netop der knytter sig op til det her stykke, så der ligger faktisk også noget til udskolingen
Jeg ved ikke, Ah, hvornår men det er det jo, bliver sådan helt officielt online, men Jeg ved, der er nogle skolelærer, der lytter med til det her. Så, Yes. Ja, det så, er der nemlig. ja. Så det skal nok nå ud. Ja. Tusind tak, fordi du var med, Signe. Det var en fornøjelse at have dig som samtalepartner her i dette afsnit. Det er det 62. afsnit af Verbos podcast. 62. 20. afsnit af Verbos podcast. Vi er selvfølgelig stærkt tilbage igen i næste uge. Onsdag eller torsdag. Det ved man aldrig helt i øjeblikket. Men man ved i hvert fald, at det er klokken 5 om morgenen, vi kommer ud. Så det er i morgen tidlig, vi er ude med den her podcast. Så ja, det er jo så nu. Nej. Tusind tak, fordi du var med, Signe, og tak, fordi du lyttede med. Vi ses i næste uge. Eller vi lytter i næste uge. Hej. Hej. Hej.